Jeg har valgt at tage en erhvervsuddannelse, hvor jeg kan bruge mine hænder til at lave ting og udvikle på ting og prøve nogle kreative ting. Og så kan jeg også bruge mit hoved til at planlægge det og se, jamen, hvordan når vi frem til det ønskede resultat. Ude i min virksomhed, der er jeg for det meste inde på systuen, hvor jeg hjælper med de daglige syopgaver. Jeg lærer også de forskellige maskiner at kende i min hverdag, hvor jeg skifter mellem maskiner dagligt. Vi synes, det er super spændende at få de nye ind. Vi kan mærke, at de er veluddannede, de er spørgende, de kommer med en rigtig god baggrund og en interesse i faget. Det er jo kun en slags ting, vi syr, så der kommer rigtig mange gentagelser, men det gør også, at man får rigtig meget rutine i og bliver meget dygtig og meget hurtig til at kunne sy de her ting, så man altid leverer en god kvalitet. Vi synes, vi har et ansvar for at bidrage til branchen og også til at få udviklet den næste generation af syersker.